Vi har om Krakatau. Krakatau, som havde sit største udbrud i 1883, ligger i det Indiske Ocean i et stræde, som hedder Sunda-strædet mellem Java og Sumatra. På Java og Sumatras bred mellem det Indiske Ocean og Javahavet ligger der over 200 vulkaner, hvor en del af dem stadig er aktive. Sunda-strædet er en vigtig søvej, som kun er 25 km bred. Strædet forbinder det Indiske Ocean og Javahavet. Krakatau er her markeret med en cirkel. Hvilken type vulkan er det? Der findes 3 vulkantyper. Den primære årsag til forskellen på vulkanerne er forskellen i tykkelsen af lavaen. De 3 vulkantyper er skjoldvulkaner, keglevulkaner og eksplosionsvulkaner. Skjoldvulkaner findes især langs de konstruktive pladegrænser, hvor litosfæren er tynd og athenosfæren ligger tæt under overfladen. De er derfor almindelige på Island, som ligger på den midtatlantiske ryg. Lavaen fra disse vulkaner er tyndflydende. Keglevulkaner. Under keglevulkanen ligger magmakammeret dybt. Det betyder, at der skal en større trykstigning til, for at et udbrud skal finde sted. Derudover skal størkningen i magmakammeret foregå over længere tid. Lavaen fra disse vulkaner er sejtflydende, fordi den er mindre varm. Udbruddet fra keglevulkaner er sjældnere, men også mere kraftige end skjoldvulkaner. Eksplosionsvulkaner. En eksplosionsvulkan er en vulkan, hvor noget af magmaen er størknet i udbrudshullet. Dette danner en prop i vulkanen. Denne prop kaldes et dæklag. Hvis dæklaget bliver tilpas tykt, kan magmaen have svært ved at undslippe vulkanen. Det opmagasineres i stedet for i vulkanen. Denne oplagring medfører en trykstigning. På et tidspunkt vil der forekomme en trykudligning i form af et udbrud. Der vil i dette tilfælde opstå en eksplosion. I stedet for at lavaen flyder ud i et hul i vulkanen og eksploderer hele bjerget. Krakatau er en eksplosionsvulkan. Det er en vulkan, som er dannet af mange vulkanudbrud i årenes løb. Derfor er den dannet lag på lag. I en eksplosionsvulkan er lagene inde i vulkanen næsten ikke til at bryde igennem. Når magmaen stiger op i vulkanen, når meget af den er størknet på vejen. Det, som ikke når at størkne, indeholder meget gas, og det bliver rigtig eksplosivt. Udbruddet er derfor altid en kæmpe eksplosion, hvor aske og pimpsten bliver slynget ud af vulkanen. Efter eksplosionen falder den hele vulkanen sammen, og der bliver et stort krater. En gang imellem sprænges vulkanen helt væk, og det store hul i jorden bliver måske fyldt med vand. Det var blandt andet det, der skete med Krakatau, hvor 2/3 af øen forsvandt. I over 200 år havde man intet mærke til Krakatau, da det i maj 1883 begyndte at røre på sig. Den aflange klippeø var skovbevokset og bestod af flere vulkankegler med krater på toppen. De indfødte hentede i ny og næ tømmer på øen. Krakataus lava består af en mellemting af dacit og rhyolith lava. Lavaen er her koldere end basalt og andesitlava, men mere tykflydende og tager længere tid om at stivne. Dacitlava ligger på en temperatur mellem 800 til 1000 grader Celsius, hvor rhyolith ligger imellem 700 til 850 grader Celsius, hvorimod basalt og andesitlava har en højere temperatur. Til gengæld er siliciumindholdet rigtig højt, og det samme er gasindholdet. Det er det, der gør, at denne type vulkan er en eksplosionsvulkan, hvor der dannes en prop, og hvor lavaen nedenunder opvarmes. Denne type vulkan har også en højere viskositet, hvilket afgør tykken af lavaen. Hvor Krakatau som sagt har en tykflydende form for lava, og derfor tager længere tid om at stivne. Krakatau er en vulkan med 4 vulkaner. De første registrerede aktiviteter for vulkanen er helt tilbage for år 255. Her er en lille oversigt over vulkanens tidslinje og hvordan dens aktivitet overordnet har set ud. Som sagt stammer de første aktiviteter helt tilbage fra år 255. Herefter har der været mindre aktivitet indtil den største eksplosion i 1883, som det ses her. Udbruddet.
Vulkanen havde været rolig siden 1680 og blev stort set betragtet som udslukt, men fra maj 1883 blev der rapporteret om moderat aktivitet i området. Den 20. maj 1883 hævede der sig en meget høj dampsøjle over vulkanøen. Fra et skib, der sejlede forbi, målte man søjlens højde til at være 17 km. Derefter var der flere hold af forskere ude for at undersøge øen. Den sidste, der besøgte øen inden udbruddet, var chefen for Javas topografiske institut, kaptajnen Fersenara. Den 11. august på dette tidspunkt stod alle træerne som afbrændte tændstikstumper. Han lagde også mærke til, at der var flere aktive kratere, end de foregående besøgende havde bemærket. Den 27. august 1883 begyndte et af de mest berømte udbrud i nyere tid. Udbruddet startede kl. 5:30, hvor en voldsom eksplosion indtraf. Kl. 6:44 kom der endnu et udbrud. Kl. 10:02 kom den tredje og voldsomste eksplosion, verden havde oplevet i århundreder. Endnu en eksplosion fandt sted kl. 10. Denne var dog sværere end de andre. Efter denne eksplosion var hele den centrale del af Krakatau forsvundet, og bølgerne skyllede hen over det sted, hvor vulkanen havde ligget. Bragene fra eksplosionerne kunne høres over 4.000 km væk. Det er den højeste lyd, man nogensinde har optaget. Udbruddet havde en styrke, som var over 13.000 gange større end den bombe, der ødelagde Hiroshima i Japan. Der blev udslynget ca. 18 kubikkilometer lava, og 2/3 af øen forsvandt. Her ses et billede af før udbruddet fandt sted, og herefter. Her ses en animation af, hvordan udbruddet fandt sted. Dette er øen Krakatau. Her ses de 3 udbrud. Dette er røgskyen. Her ses tsunamien, som udbruddene udløste. Som Krakatau udløste. Konsekvenser. I løbet af 24 timer dræbte udbruddet over 36.000 mennesker og ødelagde 165 landsbyer. Selve udbruddet dræbte ikke så mange mennesker, da øen var ubeboet, men tsunamierne, som udbruddet udløste, dræbte rigtig mange mennesker. Den mest katastrofale effekt kom fra en tsunami på op over 40 meter, som skyllede ind over kysterne på Sumatra og Java. Det fortælles, at bølgerne kunne måles så langt væk som til den engelske kanal. Skibe så langt væk som Sydafrika blev oversvømmet af tsunamien. Ligene af ofre blev fundet flydende rundt i vandet i mange uger efter udbruddet. Vandstanden steg også flere steder på jordkloden. I Sydafrika steg vandstanden med 40-60 cm. Derudover blæste vulkanerne enorme mængder af aske og gas højt op i stratosfæren. Askeskyen nåede 80 km over havets overflade. Tundrastrædet lå i mørke i cirka et døgn. I de følgende måneder var der solnedgange overalt i verden, meget farverige og røde på grund af asken. I de senere år er der kommet gang i Krakatau igen, og der er dannet en lille ø i midten af det område i havet, hvor Krakatau lå før 1883. Det er muligt at besøge resterne af øen, hvis man lejer en båd fra enten Sumatra eller Java, forudsat at den vulkanske aktivitet ikke er for voldsom. Den globale temperatur faldt med 1,2 grader Celsius. Dette skyldes, at det støv og den aske, der blev slynget op i atmosfæren, medførte en reduktion af solindstråling på jorden, og dermed også en reduktion af gennemsnitstemperaturen på jordens overflade.